ungdomskriminalitet, det er knyttet til bestemte former for kriminalitet. Det er især det, vi ser mest af, det er små banale butikstyverier i virkeligheden. Jeg vil hellere bruge min tid på at holde fri, og jeg kan ikke se de andre mennesker, og vil bare gerne være mig selv. Jeg følte en trang til at lave et eller andet, og så havde jeg ikke fået en rummer. For unge er der selvfølgelig nogle konsekvenser. Tidligere var det sådan, at man fik nedsat straf, når man var ung. Det gør man ikke så meget mere. Men til gengæld så har man i lovgivningen lavet nogle ting, som kan udløses, når man er mellem 15 og 18 år. Og det vil sige, at man kan få en betinget dom eller et tiltalefrafald, hvis det er førstegangskriminalitet. Så får man typisk et tiltalefrafald. Det vil sige, at man slipper for straf. Men så skal det være små ting i virkeligheden. Der hvor man får en betinget dom, altså hvor man ikke kommer ind og sidde, men hvor man alligevel bliver idømt 20 dages fængsel for eksempel betinget, så skal man ikke ind og afzone dem. Men det er noget man også tit bruger for unge. Da jeg kom ud af butikken, så fik jeg et opkald fra min tidligere pusher. Han ringede til mig og fortalte mig egentlig, hvad jeg godt vidste i forvejen, at jeg skyldte en del penge, og at de skulle altså være på plads inden de skulle være på plads i morgen, næste morgen. Ellers så ville det blive dobbelt op, og det ville jeg meget gerne undgå, fordi det var i forvejen nogle penge, som jeg ikke havde mulighed for at betale. Jeg gik ind i og vidste ikke helt, hvad jeg skulle gøre. De kommer ind i et misbrugsmiljø for eksempel, hvor man er nødt til at begå kriminalitet for at skaffe penge til misbrug. Og det der nogle gange er problemet for de helt unge, det er, at i starten får de lov at ryge med. Det er især hash, det drejer sig om, ikke? Der får de lov at ryge med gratis, og så lige pludselig begynder det at koste penge. Og det ved de ikke altid, hvornår det er. Det kan være efter 2 gange, det kan være efter 5 gange, det kan være efter 10 gange. Og så lige pludselig, så bliver der så sandhælig og siger, nu skal du betale for det her. Og så hvis ikke de betaler til tiden, så bliver det, de skal betale, det bliver nogle gange fordoblet på en uge. Sådan så hvis du skylder 1.000 kroner den ene uge, så skylder du 2.000 næste uge, hvis du ikke betaler, og så bliver det 4.000. Og til sidst så er der ingen anden udvej end at begå kriminalitet for at skaffe de penge. Så gik jeg i en smykkebutik og tog et smykke herfra, som jeg vidste var dyrt. Og jeg kunne se for meget videre. Jeg ville tilbudt noget hash på vejen hjem på et tidspunkt, og så der afslog jeg det. Men så nogle dage senere, så tænkte jeg, at hvorfor egentlig ikke bare prøve det. Og så begyndte jeg måske bare at være sammen med den forkerte slags mennesker. Der er nogen, der kommer ind i en kammeratskabskreds, hvor det er almindeligt at lave kriminalitet. Det er det. Og det er også, det hænger tit sammen med, at så er det samtidig et misbrugsmiljø, hvor man skaffer penge til stoffer ved at begå kriminalitet. De ting hænger meget nøje sammen, faktisk. Jeg var en smule fuld, da jeg gik indbrud. Det gjorde det lidt nemmere, det hele. Den egentlige berigelseskriminalitet er, at du mangler nogle penge. Du skal skaffe penge til et eller andet. Du skylder nogle penge væk. Du skylder nogle narkopenge eller sådan et eller andet. Det er ikke nogle hashpenge.
så skal du ud og skaffe penge. Det er sådan den rene berigelseskriminalitet. Ikke? Så er der nogen, og det er de fleste faktisk, de fleste butikstyverier, det er sådan lige, de er ikke særlig planlagte. Det er sådan, lige pludselig, så opstår lysten til at prøve det i situationen. Og så de fleste tilfælde går det, eller mange tilfælde går det galt på et eller andet tidspunkt. Men det er sådan lidt spændingskriminalitet, der kommer der. Ikke? Den største straf normalt, det er straffetesten. Man får en plet på straffetesten. Og det er noget rigtig skidt, fordi det er lige i den periode, hvor man skal ud og skaffe sig et arbejde, eller en praktikplads, eller et eller andet læreplads for den sags skyld. Og der er rigtig, rigtig mange firmaer, der sorterer udenfra, hvis de har en plet på straffetesten. Jeg føler mig spændende afklaret med, hvad det er, jeg har gjort, og jeg kan også sige, at det var dumt på stedet. Men jeg er glad for, at det nu er ude af verden, og at jeg har fået tjent de penge, jeg skal, og at jeg ligesom er ud af det, men det bliver færdigt. Ja, jeg har fået en plet på min straffetest, og det er ærgerligt. Men så må det være sådan, så vil jeg bare have svært ved at få et arbejde og lignende over de næste 2 år, så bliver den fjernet. Men jeg skal bare lade være med at gøre noget igen.